Det her er historien om Danmarks mest sejlivede rockband, og deres kampe for konstant at udfordre sig selv og det omgivende samfund. Sort Sol er efter 26 år solidt placeret på den danske rockhimmel, og når bandet går på scenen, affyrer solen sin mest intense stråler. Det er måske der, hvor altså, man siger, følelserne de er allermest klare. Det er en benzin, som er nødvendig et eller andet sted. Det er historien om en udvikling med og mod tiden, i et bane, hvor ambitionerne og kampene for at skabe det bedste, altid og stadigvæk er benhårde. Kampe, der blandt andet har kostet to af bandets oprindelige medlemmer. Det er jo ikke noget, man får gratis. Altså, det har sin pris andre steder. Ikke? Det er et livsvalg. En kampklar attitude, der er medfødt som unge outsider i midt-70'ernes krisesamfund. Musikken var ligesom et sted, man kunne søge hen, hvis man ikke rigtig passede ind i de almindelige kasser. Musikken blev et frirum, som stadig er optimalt, når Sort Sol står på scenen. Den stemning forsøger bandet nu at fange med en kommende liveplade. Et projekt, der samler op på de senere år, hvor Sort Sol har bevæget sig fra kultfænomen til de største spillesteder i landet, og hvor de tre tilbageværende nu skal løfte arven fra Danmarks længst levende rockorkester. Hvordan har vi det? Vi har det egentlig meget godt. Du har fået alt dit... Du skal ikke, ja. Det var altså ordentligt projekt. Det var... Du ved, hvordan det er, ikke? Pludselig bliver det så langt, så kan man ikke bare... Så skal man have opladet alt muligt system, ikke? Ja. Sort Sol åbner sommerens miniturné i Pumpehuset i København. Og det er den første af sæsonens koncerter, der indspilles, så den kan bruges på livepladen. Lige for tiden, der er det sådan lidt tre generationer spiller ud. Vi har Willy med som den ældste, og så er der os, som ligger i mellemklassen, og så har vi en super skøn guitarist med, som hedder Rune. Og den der er der mere knald på, den jeg har. Man kan både suge fra Willys erfaringer og scenevandhed og alt det, han kan fortælle, og alt det, han har med sig i bagagen, og så den helt nye, uspolerede begejstring fra de nye medlemmer. Vi tager både, hvad kan man sige, det sødmefulde, og så blander vi det med nogle små dråber gift, ikke? Altså, hvis man ser en eller anden lalleglad studievært, så kan jeg blive skide sur, fordi det er sådan ligesom, jamen altså, hvad med al forureningen, hvad med krigen, hvad med det hele, sådan ligesom, altså. Og det er det, vi ligesom tager, den alvor tager vi med, både i ens tanker, og man tager den også med på scenen. Så den måde, vi griber vores instrumenter an på, er fra starten af sådan. Altså, når Lars plukker i, jamen, så lyder det simpelthen sådan, ikke? Og når Sten lader sin røst, jamen, så er det, så kommer det derfra. Og når jeg sætter mig bag trommerne, så er det også fra det samme energifelt, man øser fra. Og det er måske tilbage til da vi startede med punken, hvor man fik en masse reaktioner, som man ellers ikke ville have gjort, hvis ikke vi ligesom havde, hvad kan man sige, iklædt os den uniform, som det var på en eller anden måde, ikke? Altså, Sten og jeg, vi havde en gruppe, og vi ville godt have en ny. Sort Sol ramte første gang det danske musiklandskab i efteråret 1977. Peter Schneidermann på guitar, Knud Odde på bas, Thomas Ortved bag trommerne og Sten Jørgensen i front som sanger. Den lidt yngre Lars Topgalia er endnu ikke med. I det øjeblik, jeg blev lukket ned i et øvelokale, og fik at vide, du skal bare synge. Jamen, det kan jeg ikke, siger jeg så. Jo, du kan. Og ligesom prøvede den power, der var i at gå til mikrofonen og brøle igennem. Der fik jeg sgu smag for det. Altså, allerede der kunne jeg sådan ligesom, okay, den rolle kunne jeg da egentlig godt se mig selv i. Holder flænen, tror du? Ja, det tror jeg. Vi er her alle sammen, og vi kan begynde at lave trommelyd nu, så det tror jeg, det gør. Det er den totale blottelse, ikke? Så skal det også være godt. For enhver pris, altså. Der er ikke noget, der må komme i vejen for det. Jeg er jo sådan lidt over, om det skulle være denne her, ikke? Det kan godt være, at man skulle over i den. Ja, det går meget, det går bedre til tøjet, vil jeg sige. Jamen, den er jeg ved, jeg helst ikke på. Denne her er måske bedre. Den er meget god til tøjet. Er den det? Ja, den kører meget godt. Og til mærket på røven. Ja, vi tager denne her. Hvor meget det skal vide. 20 minutter.
Hold da kæft, det var hot, mand. Man fik det der, som man gør også ved nogle koncerter, hvor det sortler for øjnene lige pludselig. Ja, gjorde det. Det sker jo kun nogle gange. Fedt, man. Det gik fedt, altså. Det var en fed koncert, men altså... det var bare en teknisk ting, der lige fuckede. Og så bliver vi lige et øjeblik i tvivl om alle mænd, hvem af os, der er forkert på den, men alle var rigtigt på den, ikke? Det er sjovt at høre, hvordan sådan en optagelse er. Når man så skal ind og høre det, så begynder man at høre efter, hvordan det er spillet eller sådan. Så, altså, det skal man også passe på, men man skal også bare nogle gange gå efter magien, om det nu har den der sådan oplysning, som det skal have. Og der var der meget af i aften, synes jeg. Rigtig godt. Jeg vil gerne give publikum det, at de går derfra enten opløftet, men også gerne rystet på en eller anden måde. De må gerne være rystet, når de går derfra. Og det var netop trangen til at ryste kulturlivet, der sendte Sort Sol i øvelokalet dengang i 1977. Dansk kultur var præget af folkekomedie og revy på den ene side, mens hippierne og 68'erne stadig definerede den progressive kultur på den anden side. Der var jo en tendens til, at det blev ligesom Østeuropa, ikke? Alle gik rundt og lignede Brezhnev, ikke mindst kvinderne. Det var bare blevet så venligt, og så... Og man følte sig så befamlet af al den hæslige, oversociale... jeg ved ikke, det var bare ikke... Det kunne bare ikke sige noget, vel? Dekadancen, ikke? Og råheden, og... Hele fuck you-attituden, som bare var så nødvendigt, der måtte bare renses ud, altså. Punkmiljøet og tilværelsen som musiker blev et frirum i et samfund, de ikke kunne genkende sig selv i. Det var også et godt sted at søge hen, hvis man ligesom netop var sådan, hvad skal man sige, utilpasset, ikke? Og ikke ligesom havde lyst til en uddannelse, eller sidde på et kontor, eller stå på en fabrik. Det frirum... man fandt der, det har absolut den største relevans i ens liv stadig, og den betydning og nødvendighed, altså. Jeg føler det, som da vi havde nogle øvninger i 2002, tror jeg, hvor vi sad nede i vores bunkers og prøvede at spille numrene på alle mulige forskellige måder. Der kan jeg huske, der oplevede jeg sådan en total lykkefølelse, altså, som... forfærdeligt ord. Men der oplevede jeg virkelig sådan et total, som om sådan en elektricitet, der gik igennem mig. Og bare sådan en, hvor jeg tænkte, det her, det kan ikke være rigtigt. Det er godt. Altså på, det er godt på den massive måde. Det vil jeg ikke slippe, altså. Vi går ind her. Det er vores studie. Herinde øver vi. Snake Charmer er indspillet. Alt er indspillet hernede, ikke? Og også sådan nogle sange som Holler High og Golden Wonder og Circle Hits of Flame, som er på scener, og hele det filmsoundtrack, vi har lavet. Alt er indspillet her, ikke? Hernede, der står jeg selv, og det er jo mit hjertebarn her. Min Gibson Firebird. Den har jeg haft i mange år, ikke? Den blev jeg ligesom kendt på, og mig, der brugte den guitar her i landet. Jeg har set, at nogle andre frække unge lyngler, de prøver at gøre mig stilen efter. Det kan de godt opgive. Lokalerne, vi befinder os i nu, det er jo en gammel NATO-radarovervågningsstation. Bygget i starten af 60'erne, jeg tror 61. Vi har et rensningsanlæg, som trækker luft ind, som renser for atomare partikler og andet. Så de skulle gerne kunne overleve et atomangreb her jo. Det kan tage en træfning faktisk, det her, vi er i nu. Så vi satser på at overleve. Det vil mange jo nok være skuffet over, men vi er altså nogle af dem, der overlever. Det er et rum, vi indspiller. Jeg spiller tit akustiske guitar her, og ja, som det fremgår, er der jo lidt keyboards her, ikke? Nu kommer vi så ind her i det mere mørke. Det var blandt andet her, Sissel var inde og synge. Hun... så havde vi sat nogle kranier op rundt om, for hun ikke skulle føle sig helt alene herinde, og det befandt hun så vist godt med.
Denne her, det er en vintage Fisher-Price legetøjsbilledås. Hvis man kender nogle af specielt de kompositioner, som jeg lavede, så kan man jo godt høre, at spilledåsen, den har haft sin betydning. Den har jeg aldrig rigtig sluppet. Hvilke numre har du fået for den der spilledåse? Andorre og Satter, sådan nogle numre, ikke? Der er ligesom tankegangen, der. Eller lyduniverset er ligesom det. Jeg er jo altid meget glad for. Det har givet den netop så brutalt, ja. Og det, hvor det har været sådan en stenlæske godt. Ja, den er nærmest en luftig. Vi stresser ikke hinanden. Det er ikke noget med at slutte ud fra det. Sort Sol er samlet for at lytte til gamle koncerter og udvælge materiale til livepladen. Jamen altså, med den her plade nu, altså, begynder vi at lytte lidt. Vi skal optage nogle flere koncerter. Og hen over den her sommer, vi er i nu, der bliver lige optaget et par koncerter mere. Så, ja, så går vi ind i alvorligt og gennemlytter tingene, og så kommer den plade, når den kommer simpelthen. Det er ikke en plade, der er nogen release dato på. Godt, sætter lige, det er godt. Martin 69, håndklassiker. Og en 69, så er det der. Det kunne også være sjovt, synes jeg, at have netop i sådan en liveplade, som netop sådan nogle ting, som måske ikke sådan alle har hørt. Ja. Nogle få af vores fans har været måske der den aften, når vi har spillet den. 3-4 gange, ja, eller noget. Højst to gange måske. Ja. Det er meget sjovt. Så en liveplade er nok også meget, altså det er for fans, ikke? Altså det er folk, der gider det ekstra, ikke? Og som har fulgt os, og som... Det er dem, der har et behov for sådan en plade, ikke? Det er lidt dumt bare at sætte en liveplade sammen med, hvad kan man sige, de mest kommercielle numre, fordi de findes jo i kommercielle udgaver. Så det er lidt sjovere at sætte nogle kuriositeter sammen, som man ikke rigtig findes andre steder. Det er så Nights, ikke? Det var ved at første gang, vi spiller den live. Okay. Første gang, ja. Det er første gang. Det kan vi sgu godt høre. Det kan vi godt høre. Det er nogen katastrofe. Nej, det er der ikke. Sort Sol har fra starten satset alt på scenen i et forsøg på at overraske både sig selv og publikum. Selvom orkesterets lyd hurtigt bevægede sig væk fra punken, bestod vildskaben og lysten til at køre sig selv helt ud over kanten. På et tidspunkt var Sort Sol også bare et vilddyr, der på ingen måde kunne styres eller tæmmes eller presses ind i en bås, eller hverken kommercielt eller på nogen måde, fordi det var fuldstændig vildt. Altså, fuldstændig ustyrligt. Men det var nu altså sådan, vi ville have det, ikke? Vi ville gerne have, at det var så ekstremt. Der var et element af farlighed, der var en understrøm på Sort Sol, som gjorde, at de var ude i nogle helt andre egne. Der var ikke så meget sig, du kan lide mig over dem. Faktisk ville de skide på, om man kunne lide dem. Jeg ved, deres setlister, der var altså det, der hed et nyt nummer. Det stod der, det blev så smidt ind et eller andet sted. Og det var altså ikke noget med, at det var et nyt nummer, de stod i øllokalet. Nej, det betød, nu kaster vi os ud på dyb vand og ser, hvad der sker. Så begyndte en eller anden at spille et eller andet, og så begyndte man at spille rundt om det, og så fik man altså det bedste ud af det. Og det kunne så være sublimt, og det kunne være rent forfærdeligt. Igen, meget sjældent middelmådet. Det ene øjeblik hedder det Sorts, det næste hedder det Sort Sol. Lars Topgalia kommer med i bandet i 1985 og danner sammen med Peter Peter en massiv, støjende guitarduo, der bringer lyden i en hårdere retning. Men bandets behov for kaos sætter sine begrænsninger karrieremæssigt.
den mangel på professionalisme har også kostet min anden ende. Også fordi, at man har aldrig haft på fornemmelsen, men i hvert fald i mange år havde man ikke på fornemmelsen, at det var det, det drejede sig om for dem. Det var ikke det internationale gennembrud, det var ikke de der ting. Det var ligesom bare at komme videre med musikken. Det er sådan en periode, du går igennem, ikke? Og så finder vi jo simpelthen ud af på et tidspunkt, at nu er det levet ud. Altså, hvor man synes, man har blæst taget af så mange gange, ikke? At man måske begynder at interessere sig for nogle andre ting. Melodier for eksempel. Den udvikling sætter for alvor gang i karrieren. I løbet af 90'erne bliver Sort Sol storsælgerne og stuerent i mange danske hjem med pladerne Flow My Fire Tear, Glamour Puss, Unspoiled Monsters og Snake Charmer fra 2001. Men i takt med den kommercielle succes bliver anarkien fra punktiden afløst af en kompromisløs perfektionisme. I 95 forlader guitarist Peter bandet i utilfredshed med de nye toner. 5 år senere trækker bassist Knud Oddestikket ud af forstærkeren og forlader Sort Sol for at hellige sig sin karriere som billedkunstner. Altså den kamp, som er nødvendig, som jo altid har været i vores orkester, at det er jo også en kamp med og mod hinanden, ikke? Det kan være ret komisk en gang imellem, når man korser sig nogle gange, og man siger, at det her kan simpelthen ikke, det kan ikke passe, at det foregår det her. Hvis ting ikke får kamp til stregen, altså, så er du ikke sikker på, er det så godt nok, ikke? Det kan jo muligvis ikke fortsætte hele livet, vel? Jeg tror jeg da, alle på en eller anden måde har været klar over de sidste mange år. Jeg er da ked af, at vi ikke er sammen på den måde. Det er der. Men altså, det er situation, det er nogle valg, de selv har taget, som ingen andre har taget med eller for dem. Hvad har vi det her, Lars? Det er her er noget Roskilde Festival. Okay. Så starter vi med It's Gonna Rain, hva'? Den husker jeg som ret massiv i den. Det er Roskilde, hva'? Ja, den var i 2001, det her. Jeg vil så sige, det er heller ikke lige den periode, jeg synes, vi var allerbedst. Jeg synes, vi var bedre lige derefter. Ja, den der for eksempel Magasinet, hvor i 2002, ja. det er en meget bedre periode. Ja. Mm, Wigwam-koncerten var virkelig, virkelig god. Ikke? Det var så Snake Charmer i starten og det der, ikke? Og den plade, det var også sjovt. Altså, det var også godt sine steder. Jeg synes ikke, det er så meget periode, det er mere enkelte koncerter, ikke? Ja. Den er der ikke rigtigt. Folk skal jo være vanvittigt oplagte. Det skal jo, du går jo ikke ind bare lige og lige sådan noget af, vel? Det skal være, der skal være et mentalt overskud, og der skal være en kraft og fysisk overskud også, og alt muligt, ikke? Som der kommer Sissel, sgu. Mm-hmm. Gud, ja, vi havde hende med på Roskilde Festival. Ja. Nej. Sort Sols udvikling har konstant ført dem i nye og ofte mere populære retninger. Det har tiltrukket nyt publikum og skuffet andre. Vi har jo ikke sådan noget med, at vi har forladt et eller andet på den måde. Jo, selvfølgelig har vi mentalt forladt en masse ting i vores liv. Men rent musikalsk er det jo livsnødvendigt for os at prøve nogle. Vi bliver nødt til at prøve noget af, fordi det er derfor, vi spiller. Senest har en ven fra de gamle punkdage, filminstruktør Linda Wendel, fået bandet til at lave et soundtrack til sin nye film Baby. Det har endnu en gang sendt Sort Sols lyd i en ny retning. Hvordan kan vi overraske os selv og andre mennesker? Jamen det kan vi gøre ved netop og prøve noget helt andet. Og hvad er punkudtrykket? Man kan jo ikke blive ved at lave det samme. Det er jo ikke noget med punk at gøre. Det er jo reaktionært. Det er jo det modsatte af, hvad punk går ud på eller gik ud på. Vi får da tit, at det skal være gamle numre, og det skal være de gamle medlemmer, der spiller, og sådan i den stil. Så hvis folk har noget at skal sige i den retning, så må de henvende sig til dem, i stedet for at henvende sig til os med det, fordi vi bare fortsat trods alle odds på en eller anden måde. Og det er igen en del af den der lidt fandenivoldske drift, som gør, at altså, det skal I ikke bestemme.
Vi har bare ikke fået nøglen endnu. Det gør vi. Nå, det er herinde, vi er. Ja, det var herinde, vi var, ja. Nå. Spotfestivalen i Aarhus er den danske rockbranches platform for unge håb. Sort Sol har for længst placeret sølvbryllupsmærket, men pladeselskab og manager har placeret bandet her, fordi festivalen tiltrækker udenlandske pladeselskabsfolk og journalister. I håb om et internationalt gennembrud er der inviteret en række talentspejdere fra udlandet til at se bandet. Det handler selvfølgelig om at få folk til at se Sort Sol som det helt nye rockband i den bølge, der er lige i øjeblikket. Og for os er det selvfølgelig enormt vigtigt at hype bandet op. Tværkulturelt jetlag. Ja. Det ved jeg ikke, er det her måske eller noget? Nu er jeg lige et efter. Nej, vi er helt til grin. Vi bliver sikkert smidt ud snart. Hvad? Jo, selvfølgelig. Du må gerne skrive den her, hvis du yes. Ups. Så. Tak skal du have. Tak for det. Det kan kun gå galt. Shahiba Bay, at vi stresser den ikke op. Vi skal køre den ligesom på Bornholm. Ja, ligesom på Bornholm. Lange, meget skarpe eller stramme der. Ja. Altså, hvis den bliver i tempo de første, den bliver i tempo de første par omgange. Det tempo vi kommer fra, bliver den i de første par omgange. Og så begynder den. Ikke noget med at stige i trappetrin, men stige i en glidende følelse hele tiden. Ja. Er der en, der har sættet, vi lige kan det ligge her. Copenhagen, der starter vi bare med det der. I går altså i gang. I starter? Ja, vi starter, og så går I i gang. Og så kommer vi på. Arrangementet går i gang, når han starter med at synge. Ja, når Sten synger, så starter arrangementet. Ellers er det... Sådan min start, ikke? Hvad siger du? Anden nummer, eller bliver det senere? Det er bare, hvor hurtigt jeg skal rykke på med. Bare rykke på, altså, når du synes, du er klar, altså. Så. Okay. Jeg ved da, at vores pladselskab har forskellige folk inden og skal se os, ikke, som er rejst dertil. Og jamen, det ville være fint, hvis de synes, det var godt, ikke? Og først og fremmest er det her stykke arbejde, der skal gøres. Altså, vi har jo heller ikke plejet de ting så meget selv. Det må vi jo nok indrømme. Jeg ved ikke, det har måske interesseret os for lidt, jeg ved det ikke. Hvad betyder det for de pres, der er lagt inden sådan en koncert her? Jamen det er godt, det gør bare forhåbentlig en endnu mere skarp, ikke? Og det er jo en indre mental opbygning, der er i gang hos hver mand. Hvad betyder det, at der er den der internationale opmærksomhed? Jamen, jeg synes, man på spot der tænkte frygtelig meget over det, altså. Alt for meget, faktisk. Synes de, man er fuldstændig talentløs, eller synes de, det er godt? Det er da klart, det der er nogle tanker, der strejfer en. Men altså, i sidste ende må man bare gøre det så godt, man kan, og være sig selv og gøre det bedste. Jeg synes selv, den var en... Den sad sgu egentlig meget godt den aften der. Det er mit indtryk. I thought it was very powerful, very intense. I thought the frontman had a great voice. Some interesting songs in there. I'm certainly going to take some music back, play it to the people at the label.
it depends. This is my first exposure to them, so I want to hear, you know, kind of everything that they've done. But I think there's definitely potential for them to get outside Denmark. Ja, der var god energi, ikke? Ja, den blev sparket afsted i starten, som vi havde aftalt, ikke? Ja, det fuldstændig bare. Der var ikke noget bakken. Blev det svaret? Yes. Der var ikke noget med, er det nu det nummer? Jamen, det var, altså, den, vi havde bare sagt, kick fucking ass fra starten, og vi gjorde det, ikke? Jeg skal simpelthen pisse. Det er bare så herligt, når det virker, altså. Yeah, I guess their age could be a consideration. But it depends on how they approach it. You know, you can use that as a story. I think if you've got the songs, you know, there's always potential. Musik er ikke noget, man bliver træt af. Det er en elixir, man, der virker, altså, og det er ikke noget, det holder op med. Jeg ved ikke, om det er den samme ild, der brænder, men det udgår nok fra den samme glød i hvert fald. Man kan stadigvæk blive forløst, man kan stadigvæk opnå små sejre gennem musikken, og musikken er med til ligesom at vaske tavlen rent. Vi kan godt have alle mulige interne stridigheder, men når først musikken har talt, så er tavlen ligesom vasket rent for mig. Så er jeg i stand til at kunne køre en omgang til. A man is a man, you can always pick and choose. Det er åbenbart været det rigtige. På en eller anden måde. Selvom jeg tror da også, du altid har den der tvivl, og er det godt nok, og hvad om 10 år, og så videre, ikke? Det er ligesom, den må du ligesom kunne leve med. Hvis ikke du kan leve med det, så kan du ikke leve med at lave det, jeg laver. Jeg forestiller mig ikke, når jeg bliver oppe i 50'erne, eller meget senere i livet, at det skulle, hvorfor skulle det have en mindre betydning? Skulle poesi, skulle skønhed, skulle brutalitet ikke påvirke en stadig? Det kan jeg ikke forestille mig. Tell me someone has a reason, tell me why.